Han er dog noget så provokerende. Terapisten kan også lige få en... Ja, jeg tænker også terapisten. Han ligger bedre nu. Jeg får lidt ind på dem begge sammen. Begge sammen. Begge sammen. Han er også heldig. Nå! Det er dig der. Hold da kæft, vi ligger lige røven på hinanden. Og de har noget at tænke på nu, for nu er der to tunge slagskib. Ja, og der er en Nagato med bredhed til os, 11 km over. Ja, ved vi. Så er han på grunden, hvad gør han nu? Han drejer for at undgå torpsene. Mhm, han drejer han så hele vejen rundt. Kunne man være så heldig, at han gør det? Ja, det gør han. Kommer Colorado fra, hvor vil dem være også? Ja, ja, ja. Ikke et problem. Nå, se så. Han får lidt at æde der. Men han ligger med... Ja. Ej, jeg stormer frem. Jeg er nødt til at gøre et eller andet ved dem her. Jeg vender rundt igen, Peter, for jeg kan ikke tåle det. Fin lille manøvre, vi laver her. Jeg standser. Skal du se en sød lille manøvre her? Nå, så er jeg on fire igen. Igen. Forbandet af Tago. Ja, hvor er det til at lade. En kortest. 9000 på Colorado. Mm. Dø, de lille dyr. Jeg skal nok hjælpe dig, Peter. Jeg skal bare have noget mere afstand til. Du gør, hvad du kan. Det lover jeg dig for. Vend rundt. Nå, der er så min tablet. Ja, jeg skulle lige så sige. Han er næsten et bedre mål nu, er han ikke det? Jo, bare man kan undgå hans torps. Ja. Ja, vi er et godt stykke væk fra ham endnu. Lort der Tago, der kommer op der. Du skulle skyde, så dit dankort skulle klippes over, skulle du. Din not. Ah, der kom det. Torpedo. Ej, jeg ved ikke lige. Who cares? Åh, det gjorde ret ondt. Ej, jeg synes, det er ret groft med det her dankort. Der kommer Contagoen over. Ja, det gør han. Jamen, jeg er i fuld sving med ham. Jeg hader det lille dyr. Kom nu. Hvis jeg blindfire ham. Jeg griner helt øjne til at gå i seng. Og selvfølgelig har han den scoutplan op. Det er dumsk. Selvfølgelig han er det. Han er premium, han har betalt for at have fordel. Der er en Otago med lidt torps, der venter der. Kommer han ud her? Ja. Kommer den Otago? Nå okay, det kan være vores Benson for ham. Nej, ja. Han drejer sig rundt. Kom så, ja. Nej! Hvorfor åbner han? Ja, tak. Ja, tak. Åh, hvilken glæde. Nu skal du altså ikke tættere på den tøbis der. er det til... Oh, holy crap, Peter, det går galt det der. I know. You're so dead. Mm-hmm. Did
Damn. Det var hans secondary, der fik mig. Ja, det var det. Det. Wow, jeg kom op på 85.000 i skade totalt. Åh, oh, nice nok, nice nok. Arno stopper i kraftedder med mig. Ah, come on. 4 hits, 1260 i skade, nu må de... Det er bare, det fyrer sig. Det tager det, der tager på. Hvad er det tilbage? Benson? Ja, full health Benson, der er lige inde foran mig. Nej, han er ikke full health. Nej, no. Nå, det er vi jo. I forhold til hvor lidt jeg har tilbage, så er han næsten. Okay, nu bevæger han sig. Bare holder ham spottet for mig. Ja, men han forsvinder bag øen. Ja. Åh, nå, nu har han mindre end dig faktisk. Kommer der godt nok en Amarki over på modsat side. Kom så lille heal, kom så lille heal. What? Det... Var det til mig eller? What? What? Ej, han gør så meget bedre detection range end mig, jeg ikke engang kan se ham på en afstand. Nej, Benson har 7,4, og det har du ikke. Hold da kæft, man. Du har jo 9,4. Damn. Ja, Benson har 7,4. Der var han. Jeg nåede ikke lige her. Du kan ikke kalde sådan noget for tidligt. Det giver mig dårlige nerver her. I'm dead. Det burde jeg også have været. Jeg kan ikke se ham. Ja, skyder Amarki ind mig. Nej, jeg tror han kigger mod mig. Ja, gør han også. Næh, kommer helt vildt meget forbi. Og Amarki ind flygter. Jeg tror det er Benson vi skal koncentrere os om lige først. Ah, come on. Og den der røg der, hvor... Hvor længe har den ligget der? Der var Benson. Han fik Benson. Benson er væk. Det er vores Benson, der fik ham. Holy crap. Kan jeg lige... Ja, dem går jeg lige igennem. Hold da kæft. Dodging like a pro. Hvilket? Det er der også. Krig er en alvorlig ting. Mm, very. Og når det føres fra tastatur, så er det endnu mere alvorligt. Nej. Du skal ikke sætte mig. Ja, det er alvorligt. Serious business. Serious business. Syrian business. Død, hipper. Nej! Ja, det er deroppe bakke, hva'? Og så sniger han sig lige frem her. Nej, jeg vil ikke markere. It's the final countdown.
Come on, secondary æder det. What? Ej, secondary æder ham ikke. Går han efter et ram måske? That would be a very nice end. Ej, caliber. Jeg er smukt. Det ser ret godt ud det her. Ja, det gør det. Ja, det er enormt. Jeg prøver. Nej, det når jeg ikke. Oh. Jeg fik ham sgu. Det var et kys der. How the fuck did you survive that? Jamen, du havde også kun en tandstik tilbage, efter han var færdig. Shit, mand. Hold da kæft. Die Hard fik jeg. And Survive, ja. Ej, kæft. Det vælter jo ind med badges. Det er helt vildt, det der. Screenshot. Dang. Ja, det First skal. Blood, Dreadnought, Devastating Strike, Hellcounter, Die Hard. Ja, skal vi ikke lige tage et par flere, mener du ikke? Ej, nej, nogle flere. Nogle flere kampe, mener du? Nej.